super fed stemning har der været her overalt. Der har bare været masser ude at sejle, og der har været masser ude på vandet. Alle de forskellige ting, vi har på paddleboards og på søredningsbåde. Og alle har hørt kanoner blive skudt af, og det har simpelthen bare været en genial dag. Jeg er kommet på havnens dag, fordi jeg så på Kents Biler og Bådes Facebook, at jeg havde et event, hvor man kom ud og prøve nogle vandscooter og noget forskelligt. Så fik jeg provokeret mig en lille smule, så jeg fik lidt tur for pengene. Og vi røg en lille smut i vandet på vandscooter, så det var meget sjovt. Det har været en stor succes med hensyn til at få folk og både på vandet. Både de helt unge og de midaldrende par, som kommer og vil prøve det for første gang. Og vi har også fået flere henvendelser på bådpladser til forskellige størrelser både. Det er vi selvfølgelig meget glade for. Det er netop det, at havnens dag også skal være til. Der er endnu flere mennesker, der finder ud af, hvor fantastisk der er, både på Køge Marina og alle andre havne i Danmark. Det er simpelthen helt fantastisk at være en del af det her.